Første gang du logger ind i indtægt, så kommer du ind på siden her, som hedder generelt. Det er de generelle oplysninger omkring din virksomhed, som du har tastet, da du oprettede dig. Herinde der skal vi sikre, at alle data de er korrekt oprettet. For at man kan redigere i siden her, så kan man enten dobbeltklikke på skærmen, eller man kan gå ned på blyanten hernede i højre hjørne og trykke på den, så bliver hele siden redigerbar. Hvis du ønsker at have et logo på dine lønsedler, så kan du indsætte det her øverst på siden. Og ellers så beder vi dig om at udfylde et telefonnummer, kontakttelefonnummer og selvfølgelig din mailadresse og de ting, som eventuelt måtte mangle. Hernede under, der skal du også udfylde din bankkontonummer. Og her nederst på siden, der tager du stilling til beskatningsgruppen. Der er forskellige muligheder, og hvis du ikke ved, hvilken beskatningsgruppe du tilhører, så kan du altid få det oplyst inde på skat. Som hovedregel er der dog 2 beskatningsgrupper. En, der hedder mindre privat virksomhed, og en, der hedder større privat virksomhed. Som udgangspunkt så er de mindre private virksomheder dem, som betaler A-skatten omkring den 10. i måneden, og større private virksomheder er dem, der indbetaler A-skatten omkring den 31., altså sammen med lønudbetalingerne. Når vi har udfyldt alle de obligatoriske oplysninger herover i venstre side af skærmen, så er der nogle ting herover i højre side, som vi også skal tage stilling til. Blandt andet statistikoplysninger, hvis vi er udtaget til at indberette dem. Hvis ikke du skal indberette til statistik, så springer du selvfølgelig bare den her sådan afsnit over. Før at indtægt de kan overføre løn, pension, skat, ATP osv. automatisk, når du har lavet en lønkørsel, så skal vi have oprettet en overførselsserviceaftale. Det gør du ved at trykke på de her stiplede linjer her, og så kommer der en boks frem med et link midt på siden, som du trykker på. Herefter så kommer du ind på Mastercard Payment Service. Det er dem, der sørger for alle overførsler. Herinde der trykker du på opret aftale, og så logger du ind med Mit ID Erhverv og følger vejledningen derinde. Det der sker, når overførselsserviceaftalen, ansøgningen er udfyldt, så bliver den sendt til din bank. Banken godkender den og giver automatisk indtægt besked, og så vil status herover i højre side skifte fra manuelt til via overførselsservice. Det sker helt automatisk, og du skal altså ikke selv gøre noget herover i højre side. Når først den er afsat op til automatisk overførsel, så sørger indtægt for at udbetale lønninger, skat og alle de andre udgifter, som er på de datoer, hvor de er forfalden. Når du er færdig med at udfylde dataene herinde på siden, jamen så er du helt færdig med at oprette din virksomhed for nu. Det eneste du mangler, det er at trykke på gem ændringer, og så vil det være sat op sådan som det skal være. Rigtig god fornøjelse.